Ja, hej igen. Så er jeg i gang med at tegne et ansigt. Jeg starter med at tegne op med blyant, og det er sådan meget skitseagtigt. Og det man kan sige, det er så ud af fri fantasi. Det er jo ikke et billede som sådan, jeg sidder og tegner efter. Så man kan sige, så jeg må ligesom improvisere og lade min hukommelse omkring ansigter være det, der giver resultatet. Jeg starter med de helt lyse farver, som I kan se, så kommer jeg mere og mere farve på. Og jeg lader ligesom konturen flyde ind med omgivelserne, som man kan sige. Det bliver sådan meget en udvisket kontur, man kan sige på den måde, at ansigtet går mere eller mindre i et med omgivelserne. Så ja. Gradvist, som jeg ligesom kommer mere og mere farver på, så arbejder jeg også mere og mere med detaljer. Bruger også en finere pensel til at ligesom at, hvis der er nogle ting, jeg gerne vil ligesom fremhæve, så specielt øjne og næsebor og sådan rynker og sådan ører og sådan. Det som man kan sige, det er i en kombination af nogle meget store strøg og nogle lidt finere strøg. Og nu nærmer billedet sig sin afslutning. Og man kan sige, hensigten var jo, at det skulle være sådan skitsagtigt, så det er også lykkedes. Så tak fordi du kiggede med, og jeg håber, du får lyst til at se nogle af de andre videoer. Tak herfra.